Hej alle sammen. Hvad gør du, hvis du har glemt dit MitID bruger-ID? Så kan du bruge MitID-appen og dit gyldige danske pas til at få vist dit bruger-ID med. Lige nu kan du også gå ind på mitid.dk og logge ind med dit NemID og få vist dit bruger-ID. Det kan du kun gøre, så længe NemID stadig kan bruges. I den her video vil jeg vise dig, hvordan du kan få vist dit bruger-ID, hvis du har glemt det. Se med her. Ja, lad os få fundet dit MitID bruger-ID. Først vil jeg vise, hvordan du bruger MitID-appen og dit gyldige danske pas til at få vist dit bruger-ID med, og bagefter vil jeg vise, hvordan du logger ind på mitid.dk med dit NemID for at finde dit MitID bruger-ID. Ja, så først vil jeg altså vise dig, hvordan du finder dit MitID bruger-ID inde i MitID-appen ved at scanne dit pas. Så jeg har åbnet appen, som er klar til brug, og så trykker jeg på tandhjulet heroppe i venstre hjørne, som er indstillingerne. Så herinde i indstillingerne, der trykker jeg på den, der hedder Opret MitID. Og så trykker jeg her på Kom i gang. Nu kan jeg så se de trin, jeg skal igennem. Jeg trykker på Næste. Og så skal jeg altså starte med at acceptere vilkårene og betingelserne. Og dem kan du se ved at trykke her på Læs MitID vilkår og betingelser. Så kommer de frem, så du kan læse dem her. Når du så har læst dem, så trykker du tilbage her på OK heroppe i hjørnet. Og så kan du sætte et hak her i Ja, jeg accepterer MitID vilkår og betingelser og trykke på Næste. Så kan du læse privatlivspolitikken på samme måde, som du læste vilkårene og betingelserne. Så trykker du på Næste. Nu skal du så bekræfte din identitet med dit pas eller ID-kort. Jeg trykker på Næste. Så starter du med at vælge, hvor dit pas er fra, og trykker på Næste. Nu skal du først scanne koden i dit pas. Det kan du se en fin video af, så jeg trykker på Se video. Og så går den i gang. Du åbner passet og trykker på Scan kode i MitID-appen. Så holder du mobilen vandret og placerer den, så koden fra passet er i det nederste felt. Nu har du set filmen og kan trykke på Scan. Hvis du har svært ved at scanne koden, så kan du altså også taste passets kode ind manuelt. Så holder du mobilen vandret og placerer den, så koden fra passet er i det nederste felt. Og så er den blevet scannet. Nu skal du aflæse chippen i passet. Det ser vi også lige i en video af. Chippen sidder i passets forside. Og hvis du har cover på din telefon, skal du fjerne det. Så skal du lægge mobilen halvt inde på passets forside og trykke på knappen Aflæs chippen i MitID-appen. Når scanningen er i gang, skal telefonen ligge stille oven på passet. Når chippen er aflæst, fortsætter appen automatisk. Godt, nu trykker du på knappen Aflæs chippen. Jeg lægger nu mobilen halvt oven på passet, som vist i videoen, og nu scannes chippen. Og så er den scannet ind. Nu skal dit ansigt scannes, så det kan sammenlignes med det foto, du har i dit pas. Det ser vi også i en video af. Du skal holde mobilen op foran dit ansigt. Tryk på knappen Jeg er klar i MitID-appen. Placer dit ansigt i rammen. Og følge løbende vejledning på skærmen. Jeg trykker på Scan dit ansigt. Ja, scan dit ansigt ved at placere mobilen foran ansigtet og følge instruktionerne på skærmen. Jeg trykker på Næste. Nu skal du placere dit ansigt i rammen og trykke på Jeg er klar. Nu bliver jeg bedt om at flytte telefonen tættere på, og så skal jeg holde ansigtet der i 3 sekunder. Nu skal jeg holde hovedet stille og flytte telefonen tættere på, så det gør jeg. Så, nu fik den fat i ansigtet. Og det er færdiggjort. Nu står der så, at du skal vælge dit MitID bruger-ID. Men selvom der står det, så skal appen altså på Næste trin her vise dig, hvad dit MitID bruger-ID er. Og det er jo det, vi har brug for. Så jeg trykker på Næste. Og så her kan du se, hvad dit MitID bruger-ID er. Og det kan så være en god idé at skrive det, eller endnu bedre bruge den e-box kodehusker, som e-box har i sin app, til at huske det med. E-box kodehuskeren er super god til at hjælpe dig med at huske dine pin-koder og brugernavne osv. Jeg har faktisk også lavet en video om e-box kodehuskeren, som du kan bruge til at komme i gang med kodehuskeren med. Det vil jeg virkelig anbefale. Hvis du kigger op i højre hjørne nu, så vil du få et link til den video. Jamen nu vil jeg så vise dig, hvordan du bruger dit NemID til at logge ind på mitid.dk og se dit MitID bruger-ID. Så du går ind til mitid.dk, og så scroller du ned, og så trykker du her på Glemt bruger-ID. Og her kan du så se dine muligheder. Der er så det her med, at du kan scanne dit pas og ansigt i MitID-appen. Det er det, jeg lige har vist, hvordan du gør.
og så kan du logge på med dit NemID her på MitID, men du kan altså også kontakte MitID-supporten eller møde op i Borgerservice, hvis du har brug for at finde ud af, hvad dit BrugerID er. Jeg trykker lige her på log på med NemID, og så kan du altså klikke her og logge på MitID med NemID. Så jeg klikker der, og så kommer du ind til login-siden. Lige nu står den her på MitID, men jeg skal trykke her på NemID nøglekort, så kan du logge ind med dit NemID i stedet for. Jeg trykker her, og så kan du altså logge ind med dit NemID. Så jeg logger lige ind med mit NemID. Lige så snart du har gjort det, så kan du så se dit MitID BrugerID, der står lige her. Så det er altså de måder, du kan finde dit MitID BrugerID på.